Hej og velkommen til en video her på min lille kanal, som handler om heksekunst, nærmere bestemt min egen form for heksekunst. Hvis du synes, den slags er interessant, så er du velkommen til at hænge lidt ud og høre, hvad det er for noget, jeg går og pusler med. Til den her video, der kunne jeg rigtig godt tænke mig at tale lidt om konceptet at danne cirkel i forbindelse med magisk arbejde og rituel arbejde. Cirkel, det er noget, som man kan bruge, hvis man har behov for, eller synes, det giver god mening. Og det giver bedst mening, hvis det for den enkelte praktiserende heks giver mening. Så det, man egentlig skal starte med at spørge sig selv om, det er, hvad skal jeg egentlig bruge det til, og hvad betyder det at danne cirkel for mig? Så det har jeg jo selvfølgelig også spurgt mig selv om. Faktisk har jeg spurgt mig selv om det af flere omgange, for jeg har jo faktisk været praktiserende i rigtig mange år. Nu er vi oppe. Jeg har haft 20 års jubilæum som praktiserende heks, så jeg har været rundt om hjulet et par gange. Og for mig er det jo utrolig givetigt at bruge de cykliske principper, som vi finder jo i årets gang og så videre, til også at komme tilbage til nogle af de spørgsmål, som har været tidligere arbejdet med i min heksekunst, og det er blandt andet, hvorfor jeg danner cirkel. Jeg har dannet cirkel i mange år, og så har jeg været i en periode, hvor jeg har følt, at det har været unødvendigt, fordi der simpelthen ikke har været tid og overskud til det, så vi skulle tilbage til kernen og det, der som var det mest nødvendige. Og nu er jeg ligesom kommet tilbage til, at det her med at danne cirkel for mig giver mening, fordi at det er med til at lave et ritual før ritualet. For min hjerne er ret god til at være kritisk. Jeg har en ret aktiv hjernehalvdel, hvad angår kritik. Så hvis man når ind til det stadie, hvor jeg begynder at opleve nogle anderledes ting, nogle ting, som i virkeligheden går lidt imod, hvad man ellers sådan lærer af konsensusvirkelighed. Jeg kan se måske ting i en krystalkugle, eller et sort spejl, eller i en blank overflade, som min kritiske hjerne jo godt kan fortælle mig, ikke er konsensusvirkelighed, eller hvad skal man sige, samstemt virkelighed. Og så begynder den at snakke i baggrunden og sige, jamen det er jo bare et billede, du ser, fordi at du kan se en genspejling af et eller andet. Hvorimod det, som jeg synes er interessant, det er jo netop at forblive i det her magiske rum, hvor du tillader dig selv at se de her billeder, og se dem udfoldelse, og bruge din intuition til at tolke på, hvorfor det er, jeg ser de her billeder. Hvad er det, jeg ser, og hvordan udfolder de sig? Hvad er det for nogle symbolikker, som ligger bag billederne osv.? Det synes jeg er meget federe. Det giver en super god oplevelse, og i virkeligheden får jeg rigtig meget ud af det, som jeg kan tage videre med mig, både ind i mit dagligdags mondane liv, men også videre i mine heksestudier. Så den her kære, som jeg også er meget glad for, men ret kritiske hjerne, den har jeg faktisk behov for lige for en stund at få parkeret, og så tillade mig selv at træde ind i det her magiske rum, eller magical mindset, eller ja, magikernes sindstilstand, kunne man også godt kalde det. Og der bruger jeg det at danne cirkel som værende et ritual før ritualet. For mig giver det mening, og det giver en stærkere følelse. Det giver mig nogle federe oplevelser i virkeligheden. Så ja, når man har tid og overskud til det, så giver det mening for mig at lige bruge de der ekstra 5 minutter på at danne cirkel. For mig der er cirkelkastning i virkeligheden også en form for meditativ forpraksis før det reelle magiske arbejde. Man kan jo danne cirkel på rigtig mange forskellige måder, og når jeg taler om cirkel på den her måde, hvor jeg selv har været praktiserende igennem mange år, så kan jeg godt høre på mig selv, at der er mange ting, som jeg egentlig tager for givet. Hvis man er helt ny inden for det magiske område eller hekseområdet og synes, at det er interessant, men lyder også sådan vildt mystisk og svært at få sit hoved til at finde hoved og hale i, så vil jeg anbefale, at der findes jo simpelthen så mange fantastiske videoer ude på YouTube, hvor man kan søge inspiration fra, og også hvor skal man starte henne? Hvad kan man begynde med? Der er så mange, som er gode til at forklare, og som måske også lige kan finde ud af at forklare det på den måde, som passer bedst til dig. Hvis du har praktiseret heksekunst i lidt tid, og måske har prøvet at eksperimentere lidt med det her med cirkler, jamen, så begynder du allerede at have en fornemmelse af, hvad det er, jeg snakker om, når jeg siger ritual før ritualet. Der har du måske også prøvet at eksperimentere med, at der er forskellige metoder til at danne cirkel, og nogle metoder giver den ene oplevelse, nogle metoder åbner op for en anden type oplevelse, og alt efter hvilken type heks du er, alt efter hvilken type arbejde du ønsker at arbejde med,
så kan det være, at du ønsker at bruge forskellige teknikker på forskellige tidspunkter. Det kan også godt være, at du oplever, at en type, den bare fungerer mega godt. Og den sidder bare på ryggraden, og du kommer bare direkte ind i det her magiske mindset. Mega fedt. Jeg vil næsten sige tillykke, fordi at hvis du kunne give mig der opskrift, så kunne det bare være vildt fedt. Men vi er bare ikke alle sammen ens. For mig der er det vigtigt, at det også er individuelt, og at jeg tilpasser det til min egen forudgående tilstand. Altså hvad er det for en, hvordan er det gået på arbejdet, hvordan går det i privaten, hvordan har energiniveauet været i løbet af dagen, og hvor ligger vi henne i forhold til, hvad er mit starting point i forhold til det arbejde, som jeg ønsker at udføre magisk. Og så finde den teknik, som passer godt til det. Og jeg har fundet sådan, jeg kalder cirka 5 teknikker, men i virkeligheden så overlapper de jo selvfølgelig hinanden. Men det er teknikker, som for mig virker rigtig godt, og det er nogle teknikker, som jeg godt kunne tænke mig at dele med dig. Måske synes du også, at de giver mening, og måske kender du dem allerede, men måske er det lige fra en lidt anden vinkel. Det er i hvert fald det, som jeg synes er lidt fedt, når vi deler viden, også hekse imellem, at man lige får et lille twist på det. Okay, man må ikke lige se det på den måde, eller okay, kunne det blandes på den måde? Det kunne også være lidt interessant. Så hvis der er nogen af jer, der har nogle teknikker, som har virket rigtig godt for jer, eller noget erfaring, eller måske læst et eller andet sted, altså meget, meget velkommen til at dele, både hernede under videoen, men ellers også på platformen inde på Facebook. Det er vildt fedt at høre om, synes jeg i hvert fald. Den første teknik, som jeg gerne vil dele med dig, det er sådan set en energiboble-teknik. Det er en teknik, som jeg bruger, hvis jeg faktisk ikke har super meget energi. Der har vi ikke særlig meget plads nødvendigvis. Det er jo tit og ofte egentlig også de ting, som man møder i forbindelse med cirkelkastningsproblematikker. Det kunne da være fedt, hvis man havde sådan en 3x3 meters penge her, hvor man lige kunne lave kridte op på gulvet, og så fylde med masser af magiske sigiller og stearinlys, der blafrer i vinden og alle de her ting. Det er bare ikke altid lige super praktisk, og det er godt nok ikke mange af os, der egentlig har den type gulvplads i virkeligheden at gøre godt med i forhold til vores alder nu engang står, ikke? Så hvis du har lidt trængere vilkår, så kan den her teknik være rigtig, rigtig god for dig også. Her hos mig, der sætter jeg mig så foran alteret, og når jeg snakker om energiarbejde, så kan det være, at du måske i forvejen har stødt på det her begreb før. Det betyder egentlig bare, at du arbejder med at trække noget energi. Jeg trækker det ned fra jorden af, og trækker op igennem kroppen, igennem en åndedrætsøvelse og visuel meditativ praksis. Og så begynder jeg at forme noget energi her i min hånd. Når jeg har gjort det, jamen, så visualiserer jeg simpelthen, at den her energiboble springer ud og danner sådan en helt sfære rundt omkring mig, som passer til den størrelse, som jeg nu ønsker, det skal være. Og det er som regel, inde i mit sind, så passer det med sådan en enkeltmandspraksis med cirka 3x3x3 meter rundt om mig. Det er en meget enkel. Ja, det lyder måske ikke så enkelt, når jeg forklarer det på den her måde, men når man har gjort det et par gange, så er det ret enkelt. Du har ikke brug for en hel masse rekvisitter. Du kan gøre det hvor som helst. I princippet kan du gøre det i toget, hvis det skulle være det. Og du laver helligt rum sådan ret instantaneously, og så kan du ligesom gå videre med dit arbejde, som du ønsker. Du kan også lave den omkring dig, når du skal til at meditere. Du behøver ikke lave magisk arbejde for at bruge den. Og jo flere gange du gør det, desto nemmere bliver det at lave den der visualisering, hvor du får den der fornemmelse af, puff, så er boblen der omkring dig. Og igen også med hensyn til, at den er ret praktisk. Det er så min erfaring, at hvis jeg begynder at få en lille smule rekvisitter på, så er det nemmere for mig at få parkeret hjernen. Så en anden teknik, jeg også rigtig godt kunne tænke mig at dele med dig, det er, hvor jeg også simpelthen tager noget vand og noget salt, som jeg tilfældigvis lige har stående her på mit alter. Det er ikke helt tilfældigt, fordi som regel så har jeg lige de her 2 ting til at stå på mit alter. Altså en beholder, som kan holde vand eller væske, og en beholder, som jeg som regel har noget salt i. De 2 ting, de kan velsignes og gøres helligt, simpelthen bare ved ord eller ved handling.
alt efter hvilken tradition du nu er ude i, eller ikke tradition, eller hvordan du har ønsket at arbejde med det, så kan du kan også bare bruge det som det er, ikke? Men putte en lille smule salt ned i vandet, og så brug saltvandet til simpelthen at stænke rundt om dig, for at lave den her rensende effekt af rummet, før du kaster cirklen efterfølgende. Cirklen den kan jo så kastes ved, at du bruger dine fingre, eller du kan bruge en stav, du kan bruge en kniv eller andet til at drage den her cirkel, altså visualisere, hvor den skal ligge henad. Man kan gøre det både ned på jorden, du kan gøre det både nede på jorden, rundt om dig og så op i loftet. Du kan også lave, du kan gøre alt muligt spændende, ikke? Du kan også lave den rundt om dig, ned omkring dig den her vej, og så den her vej over. Wow, det tror jeg, hvis jeg bliver nødt til at lave på en tegning, fordi det kan man ikke vise særlig godt på videoen på den her måde. Ej, jeg har besluttet mig for at vise det her udenfor i stedet for. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at gøre det inden foran mit alter. Her der er jeg så gået ud i min lille stencirkel. Jeg er simpelthen så heldig, når jeg bor herude på landet, at jeg har mulighed for at gå udenfor. Og her der drager jeg sådan en almindelig enkelt cirkel. Der har jeg brugt min stav til at gøre det. Her der forsøger jeg at illustrere den her tredeling, hvor man først drager cirklen nede rundt omkring dig på jorden. Og efterfølgende så skal vi have den op omkring os, sådan i skulderhøjde. Kan jeg i hvert fald bedst lide at gøre det. Og sidst men ikke mindst, når vi har draget hele vejen rundt, så skal vi op over hovedet. Sådan der. Så drager den sidste cirkel rundt. Det er jo selvfølgelig vigtigt, at man holder fokus, og at visualiseringen er så stærk som overhovedet muligt. Den sidste cirkel, som jeg også rigtig gerne vil vise dig her, som var næsten endnu sværere at vise inde ved alteret, det er den her treakse cirkel. Igen, der kører vi rundt her. Jeg kan godt lide at gøre det fra skulderhøjde. Det synes jeg ligesom giver mest kraft. Og når den så er blevet draget hele vejen rundt her, så tager vi op over hovedet, as above, og ned på jorden igen, so below, og drager den cirkel færdig. Og så tager jeg simpelthen lige den sidste akse med, her, igen, op over hovedet og ned igen. Så får jeg ligesom den her 3D-fornemmelse på den mest fede måde. Yes, sådan. Så blev det illustreret. Og så tilbage til videoen. Og du kan selv kreere nogle magiske ord, som får den her sindstilstand frem, når du danner cirkel. Jeg har sådan nogle ramser, som jeg godt kan lide at sige. Jeg kan finde på at sige dem med kraft, hvor jeg sådan mediterer mig lidt ind i sindstilstanden først, og så kommer ordene med kraft, altså en form for kommando. Det kan også være ret effektivt. Jeg kan også bruge det som en chant, hvor den sådan bliver lidt mere blød og lidt mere sådan op- og nedgående. Den kan bruges på forskellige måder. Du kan også synge det. Sang er jo i øvrigt også fantastisk dejligt magisk arbejde at bruge. Så det er også en anden metode. Så er der også det her med at bruge noget røgelse til at gå rundt, og det er igen også den der renselse, altså man bruger noget ild og noget luft for at rense området. Og i det her med, at man bruger dufte, altså røgelse i det her tilfælde, jamen så kan du altså også genkalde i hukommelsen følelsen af magisk mindset på en ret hurtig måde, vil jeg sige. Altså dufte det, og sådan rent videnskabeligt set, så er dufte virkelig noget af det mest potente til at genkalde minder. Så hvis du har en eller anden bestemt duft, eller en bestemt røgelse, som du godt kan lide at arbejde med, som får den der fede fornemmelse frem, så vil jeg anbefale at blive ved med at arbejde med den duft, og så ligesom lægge lag på lag af fede oplevelser frem med den, fordi så kan du virkelig hurtigt komme ind i det her mindset med at bruge røgelsen som, og så man bruger røgelsespinden som en pointer, altså hvor du peger, hvor cirklen den skal være henad. En anden måde at bruge cirkelkastning på, det kunne eventuelt også godt være bare ren og skær visualisering. Det er meget tæt op af energimodellen også, men hvor du lige tager nogle øjeblikke for at trække vejret stille og roligt, og lige stille dit sind lidt. Hvis du er vant til at bruge meditativt arbejde, så er det i hvert fald en fordel også, for du kan rimelig hurtigt komme ned i den sindstilstand, hvor du kan lave nogle ret kraftige visualiseringer, specielt hvis du har øvet det lidt på forhånd. Så lukker du øjnene, og så visualiserer du, at du projicerer din krop ud fra kroppen.
Og den kan så gå hen og lave de her cirkelarbejdsmanøvrer, så du kan få bare pege ud fra din visualiserede hånd, og der kommer en stråle med lys ud, som så kan pege den her boble rundt om dig og få det kreeret. Du kan også, det kan du både gøre fysisk, du kan også gøre det med din visualiserede eller projicerede krop, hvor du bare stiller dig i din cirkel og peger opad, og så forestiller dig ligesom en fontæne, at der skyder lys ud af dine fingre, eller dit objekt, som du ønsker at bruge, og så kaskader ned omkring dig, og så ligesom danner den her boble omkring dig. Altså mange forskellige måder at bruge visualiseringer på, til at kreere det her magiske rum. Jeg har allerede begyndt at bruge de her termer en lille smule, der hedder magisk rum, eller et helligt rum. Og det er også en del af det, fordi et ritual før ritualet gør, at jeg får parkeret min meget kritiske side af min analytiske hjerne, kan vi også kalde den. Men det er i virkeligheden også en følelse af, at du træder ind i et rum, som er helligt. Det er sat til side i forhold til den almindelige mondane hverdag. Det er et rum, hvor du tillader dig selv at få ekstraordinære oplevelser. Det er et rum, hvor du tillader dig selv, at du kan tale med personificeret guddomme, for eksempel, hvis du arbejder med det. Du kan lave scrying eller andet magisk arbejde. Men i virkeligheden er også bare et rum, hvor du tillader dig selv at rumme nogle af de ting, som godt kan være lidt svære. Altså angst, eller det kan være stor sorg, eller nogle af de her ting, som bare kan være enormt svære. Hvor du kan tillade dig selv, at du kan bryde sammen, du kan græde, du kan råbe, du kan skrige, alt efter hvor tæt du bor sammen med andre mennesker selvfølgelig, ikke også. Men helligt rum, det betyder, at at der er nogle andre spilleregler for, hvordan det er, man skal opføre sig i et helligt rum. Du bliver mere fri i et helligt rum. Altså, jeg føler mig mere fri i det hellige rum, som jeg kreerer, i hvert fald. Det kan være, jeg har hørt og læst, at andre også har det på samme måde, så det kan være, at du måske også genkender det lidt, at det hellige rum også bliver brugt til det. Og netop også bare i forbindelse med meditativ praksis, simpelthen lave den der hellige boble omkring dig, hvor du tillader dig selv at parkere din analytiske hjerne, hvis du har brug for det også. Og så simpelthen bare være i nuet. Tillade, at de ting, som kommer til dig, de kommer til dig. De ting, som du har behov for at give slip på, dem giver du slip på, og simpelthen lad det falde af dig. Fordi det er ligesom den der livmorboble, der er omkring dig, ikke også? Du er beskyttet, og det er helt okay. I øvrigt, en lille sidenote med hensyn til beskyttelse, der er jo forskellige traditioner inden for det her med, rigtig mange traditioner inden for magiske praksis, men også rigtig mange forskellige måder at se på det her med, hvad en cirkel egentlig betyder. Og det bedste, du kan gøre, det er selvfølgelig at læse lidt op på det, føle lidt ind til det, meditere på det, og tænke lidt over, brainstorm lidt, om du vil, omkring, hvad betyder cirkel for dig, og hvad står den for, hvad kan den, og hvad kan du bruge den til. For mig, der er en cirkel ikke sådan en beskyttende faktor, som gør, at du så bliver nødt til at kreere den for at undgå at blive besat af dæmoner, for eksempel, eller sådan et eller andet halvvoldsomt. Det har jeg i hvert fald hørt nogen, som har fortalt, at det er derfor, de danner cirkel. Og det synes jeg sådan, uden at støde nogen forhåbentlig, men at det er sådan lidt Hollywood-baseret, fordi det er ikke den måde, som jeg arbejder med magi på, så derfor så vil en cirkel simpelthen ikke kunne virke for mig på den måde. Så når jeg siger beskyttelse, så er det ikke sådan en beskyttelse for udefra kommende ondsindede magter, som ønsker at flå en i stykker. Altså det er en følelse af, at her er der ro. Her er du okay, her bliver der taget vare om dig, og du behøver ikke at tage hele ansvaret selv. Der er nogen, der ligesom støtter op omkring dig og løfter op omkring dig. Og det er fordi, at jeg har den her i min praksis et paradigme, som hedder personificeret guddom. Og det er blandt andet derfor, jeg har de her to på mit alter, altså Hekate og den hornede, fordi at det er nogen, som jeg arbejder med, nogen jeg taler med i forbindelse med cirkelarbejde, magisk praksis, ritualarbejde og i det hele taget bare åndelighed. Så helligt rum, det har for mig flere forskellige faktorer, alt efter hvad det er for noget, jeg ønsker at arbejde med. Det var sådan lidt af en sværdag, som jeg kom der, men det var sådan nogle ting, som jeg lige har overvejet i den her omgang af min genvisitering
af, hvad cirkel betyder for mig, og hvorfor jeg begynder at kaste det mere og mere nu, efterhånden som jeg får mere tid og overskud til det. Så måske synes du også, det var interessant. Måske bruger du også selv cirkelkast, eller har overvejet at begynde at bruge det mere. Men hvis du har nogle gode teknikker, hvis du har noget, du gerne vil dele, så vil det bare være vildt spændende at høre om det. Jeg håber, du får en fantastisk dejlig dag, og måske ses vi igen en anden god gang. Kan du have det rigtig godt? Hej hej!